problem med at få et rent træf på bolden, når de slår sine fairway-slag. Og det er både med jern og fairway-køler. For at få det rigtige træf, men også få det rigtige længde i slagene, så er det ekstremt vigtigt, at man overfører energien på den rigtige måde. Energien skal overføres på den måde, at man rammer bolden i en lettere nedadgående bane. Det vil sige, at køllehovedets laveste punkt skal komme efter, at man har ramt bolden.